Nu får vi en charterflater, når vi skal gå, som vi kan gå på. Det bliver flot. Har vi sømbordet og brugt dynamit, har vi fået masser af røggasser, og så har fjeldet sluppet i mange af de her sprækker, som er i fjeldvæggen. Og det vil have store konsekvenser for udtrykket efterpå. Altså øget rasfare, vi må fjerne flere elementer. Og ja, nej, det er ret og slet en skånsom måde og så gør indgreb i naturen på. Så jeg føler lidt, at det er helt ret metode, og også den mest økonomisk forsvarlige metode, vi har valgt. Og så varetager vi landskabet. Når vi bygger turveje i vores friområder, synes jeg, at det er utrolig vigtigt, at vi varetager de naturlige forhold, som er på pladsen.